afslutningsøvelse 1. Spillerne står i to rækker. Den første spiller lægger en perfekt inderside aflevering med fart til den anden, som med hurtige fødder dribler omkring en kegle og afleverer den tilbage til den første spiller, der afslutter mod mål. Varier løbet omkring keglen før afleveringen. Dribbel rundt om. Aflever inden om keglen. Tag bolden rundt med fodsålen. Find selv på andre varianter. Øvelsen træner både kvaliteten i afleveringerne, koordinationen mellem spillernes løb og ikke mindst kvaliteten i afslutningen. Brug inderside, når der afleveres. Tag mod bolden med fodsålen, kvalitet i afslutningen, timing i løbet, varier tempo, varier løbet omkring keglen.